Jeg skulle bare komme før dig, helt ærligt. Det var super godt for mig. Efter et take fucker det hele op. Sorry. Okay, kom. Ja. Stop. Jeg kan ikke det her. Altså, helt ærligt. Jeg kan simpelthen ikke arbejde på den her måde. Jeg bliver nødt til at se noget... Jeg bliver nødt til at se noget mandebryst, noget hud, et eller andet. Altså. Ja. Jeg skal leve mig ind i den her rolle. Kom nu. Please. Kom så skal jeg også se dine patter. Ja, okay. No problem. Kom i gang. Smid så. Det er nemmere at arbejde på den her måde. Altså, Ja, slap mig af. Jeg skal... Så kører vi. Ja, øjeblik. Okay, det er meget bedre det her. Huxi, der sker rimelig meget dernede lige nu. Det ser da meget godt ud, altså. Jeg skal lige... Fik du det? Ja, det tror jeg. Jeg tror, han blev lidt pinlig over det der. Det var altså meget godt syn.